Ishøj erhvervs- og indkøbsmæssigt i Vejlebrohallerne den 5., 6. og 7. maj har været en realitet siden 15. januar. Om en lille uge er der messe i Vejlebrohallerne her lige bag ved jer. Og jeg stødt på navnet erhvervsmesse og forårsmesse og indkøbsmesse, men hvad hedder det egentlig, Jette? Det hedder indkøbs- og erhvervsmessen. Og selvfølgelig også en forårsmester, det er forår, men det er en udstilling for alle. Hvem er den egentlige målgruppe? Er det meningen, at erhvervsfolk skal kunne komme herned og købe ind hos andre erhvervsfolk? Eller er det mere for den almindelige borger, der skal komme ned og få sig lidt underholdning? Altså jeg vil sige, at det er for alle. Det er en repræsentation af erhvervslivet i Ishøj og omegn. Og det er sådan, så alle kan komme ned og se, men selvfølgelig også en repræsentation af dem, og så alle borgere kan se, hvad Ishøj repræsenterer erhvervslivet. Hvem har fået ideen til den messe her? Ja, det har Ishøj Erhvervsråd gået og puslet med i en halvanden års tid. Og en dag ved en samtale med Jørgen Hansen fra Ishøj Hotel, der lufter jeg tanken, og så blev der hurtigt sat omdrejninger på. Og vi fik kontakt med nogle professionelle, som har forstand på det. Arrangørerne lægger vægt på, at messen er for hele familien, og at det bliver tre festlige dage med masser af god underholdning og publikumskonkurrencer. Fredag den 5. maj åbner udstillingen kl. 14 og lukker kl. 20. Lørdag og søndag er der åbent fra kl. 10 til kl. 18. Ole Bol, hvad er det, folk kan opleve her? Hvilke udstillere kommer der? Folk kan få en stor oplevelse ved at komme ned og se erhvervs- og indkøbsmessen. I og med, at der er 50 udstillere, der udstiller på 86 stande. Og der er, hvad kan vi nævne? Vi kan nævne solvarme, der er havecenter, der udstiller. Der er en sjov ting, som Dansoto kommer og præsenterer deres nye V65-spil, hvor man i Vejlebrohallerne hernede, eller Ishøj Idrætscenter, som vi også kalder det, kan spille online på V65-spillet. Det er ligesom, man spiller på lotto-kuponer, kan man købe de her for 20, 50 eller 100 kroner. Det er en sjov ting, synes jeg. Så er der et stort underholdningsprogram, hvor vi blandt andet har en af Ishøjs gamle kendte borgere, Annette Klingenberg, som har boet herude i 19 år. Hun kommer og synger nogle af sine sange. Hun er lige testet på Danstoppen i går, og jeg er ikke helt klar over, hvordan det er gået. Men hun siger selv, at det er gået godt, og vi håber, hun kommer ind. Men den vil hun i hvert fald også give. Hun synger sammen med Paul Bæk, som under messen vil være underholdningschef, og som vil stå for al underholdning og koordinere den. Han vil synge sammen med Annette Klingenberg, og han vil forestå konkurrencer og quizzer, som der er mange af. En hel del af udstillerne har sponsoreret nogle gaver, således vi laver disse reklameshow med gevinster til publikum. Og det var så for de voksne. Men hvor er børnene henne? Jamen, børnene, det er ikke for at sige, at de er udenfor. Fordi vi har en legeplads stillet op udenfor, hvor børnene så kan lege. Men jeg kan nævne, at DSB Ishøj Station udstiller også derinde, og jeg ved, at de kommer med en stand, hvor børnene kan prøve de her og sætte billetterne ind i maskinen, og så kan de komme ind i deres, de har et lille hus med et fjernsyn, og så kan de sidde derinde. Det, at I nu er gået ind i samarbejde om det projekt her, hvad har det egentlig betydet rent praktisk nu for dig? For eksempel, kunne du have løftet opgaven alene? Nej, det kunne jeg ikke. Det er simpelthen en umulighed, da erhvervsrådet er sammensat på frivillig basis. Altså, vi skal lave det i samtidig med, at vi driver vores virksomheder, så det er simpelthen umuligt. Så, men da man kan trække på hjælp udefra og i samarbejde med nogle professionelle, kan få det op at stå, så synes jeg, det er altid os idé, og fordi vi kan ikke gøre det alene. Det er en umulighed. Når nu er blevet lige præcis her, for der er også virksomheder uden for Ishøj, der er med, så I kunne egentlig have lagt den her messe et hvilket som helst andet sted. Men hvorfor det er blevet lige her? Fordi Ishøj Kommune er en pragtfuld kommune. Og så har erhvervsrådet jo i samarbejde med kommunen fået simpelthen en kæmpe opbakning. Og Ishøj Kommune repræsenterer jo alt, lige fra fritid og erhvervsliv og alt. Borgerne har simpelthen alt herude. Så det er en pragtfuld kommune at lave noget i. Så jeg håber, vi fremover også kan få noget op at stå. Det er mandag, klokken den er sådan cirka ved at være 12, og der er ikke ret mange dage til udstillingen herinde, den skal stå færdig.
I står meget roligt. Er der fod på det? Der er helt fod på det. Vi er i, vil jeg nok sige, god tid. Ej, det er man jo aldrig, fordi der vil altid være nogle ting, der skal følges op hen ad vejen og tjekkes af, alt klapper. Så ganske små detaljer skal lige rettes til. Men ellers er vi faktisk, vi har helt fod på det. Du spurgte mig før om underholdningsprogrammet. Der synes jeg godt lige, at jeg vil nævne, hvad vi egentlig har, og hvad vi egentlig gør de forskellige dage, hvis jeg kan få lidt kort tid til det. Fordi det er jo sådan, at fredag den 5. maj, der åbner vi messen kl. 14. Og det har vi så fået borgmester Per Madsen til at komme og åbne messen. Så har vi, eller jeg har lavet her i fredags, måske et lille scoop, for jeg håber at få og har fået tilsagn fra vores håndboldlandsholdstræner Ulf Schäfert, vil komme ned og sige et par ord og blive interviewet på scenen. Og det er så fredag kl. 14.30. Han skal jo til VM på Island om lørdagen. Så det er jo en dejlig ting, at han vil komme ned her til Ishøj og lige sige farvel til Danmark, inden de rejser op til den her store opgave, de har der. Og her standser vi Ole Bort. For alt det, han gerne vil sige, kan læses på tekst-tv, der er i øvrigt løbende opdateret messeprogrammet. Men måde må vi sige, der kommer tæt modeopvisning og mavedans. TV Ishøj er også med på messen. Vi sender direkte ved flere lejligheder. Første gang til åbningen fredag den 5. maj kl. 14.